Det er popmusik. Maybe he'll try it all. Det lyder meget kliché, men det er den gode melodi, vi går efter. Fly to the moon on a purple sky. Det har virkelig været en grundtanke fra starten at gøre det udadvendt. Maybe he'll never fall. Hvor vi gerne vil have, at man kan kigge op og kigge ud. Live on the moon, never say goodbye. He thought that his start would bring the superstar back in him. Det startede sådan mere fedt med en guitar og 2 mikrofoner, man stod og holdt ude i Brændekilde, altså hvor nogle af dem kommer fra. Og så kom jeg med og puttede min indflydelse på det, og så kom vores bassist med. Det kom nogenlunde lige sådan oven i hinanden. Og så var der i starten bare ikke nogen regler. Altså der var ikke, vi ville ikke et specielt sted hen. Der var ikke, vi skal lave rock, eller vi skal lave pop, eller vi skal lave funk. Det var, vi skal bare lave musik. Altså. Bounce, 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 all the pretty girls. Just bounce, bounce, bounce. It's time to scream. Bounce, bounce, bounce for the superstar. Just bounce, bounce, bounce. Maybe he'll try it all. I går aftes, hvor vi sad og lige skulle lave en update på Facebook, så fik vi lavet 2 idéer på en aften, og om morgenen, der havde vi optaget vokal til et andet nummer. Så der er ikke et hierarki eller en pyramide, hvor at for enden så ligger der et godt popnummer. Hvis der bliver sunget en tone forkert, så bliver der også slået hårdt ned på den. Der bliver ikke hvile på laurbærrene, sådan kan man også sige det. Jeg ved ikke nødvendigvis, om vi som enkeltpersoner er det vi er bedst til. Sammen der er det vi er allerbedst til, og det er det, man skal lave.